Sommerliv af Sofus Michaelis Hvor de summer, hvor de synger alle disse myg og fluer, hvor de synger, hopper, krydser gennem luften i et væv af tusind buer, hvor de stimer, hvor de stanser omkring alle blomsterklønger. Er det solens gyldne tråde, hvor i alle fluer og gynger som i tråde, vugger solskinsborne fremad, svinges rundt af stråleslynger, de sejler, se de suser som i lette kastebåde. Men den hvide sværmer vakler om de hvide liljefakler, flagger, vakler sødt berust af blomsterånde. I et kaos af mirakler ved ej hvilken den skal vælge af de skønne blomsterrakler. Danser på de store vinger, danser som et flygtigt lune. Vinden svinger med dens hvide skørte krusning med dens følehorn de brune, og de store liljeklokker i dens øre sagte ringer. Alting danser, møl og fluer og danser ind i solens flamme uden sanser. Kun et eneste er roligt. Under æbletræets stamme sidder der en lille moder, for sit lille barn at amme. Se det spændte bryst er blottet, og den lille mund sig knuger fast og suger al den fryd, og al den styrke, barnet i sin verden bruger, al den tankeløse lykke, man med modermælken suger.